caafimaadka daryeeliya degenaansho dalkayga maxaa u diiday asalaamu calaykum soo dhawaada maanta waxa shuuna ka wareegin maxay yeelay waxaan la fadhiyaa du er Jeg hedder Tobias Kort Kjelmstrøm, og jeg har været på Vinkeløjen 1 i aften her i København. Hvad har du lavet her, Tobias? Jeg har været her for at holde et oplæg for nogle somalier her i moskeen. Hvad slags oplæg var det? Jamen, jeg kom og fortalte omkring advokatfirmaet Kort Kjelmstrøm, som jeg driver. Og jeg kom og fortalte omkring de sager, vi sidder med. Vi sidder med udlændingeret, særligt de her inddragelsessager i øjeblikket. Så sidder vi med familieret, det vil sige tvangsfjernelsessager og forældremyndighedssager. Så sidder vi med erstatningssager, altså hvis folk de kommer til skade i trafikken og så videre. Og så sidder vi også med straffesager. Må vi spørge dig omkring Somalia, de der inddragelsessager, hvor godt går det? Er det positivt? Jeg synes, det går godt. Ja. Der er jo mange, der er kommet i den her situation, hvor de får inddraget deres opholdstilladelser. Og jeg synes, vi vinder faktisk ret mange af de her sager her, så vi er faktisk positive. Okay. Kan du sætte til på det? Måske folk der ved mere. Jeg kan vide sådan cirka. Ja, altså jeg vil sige, vi som statistikken den siger, at vi vinder mere end i hvert fald 50% af sagerne. Flot. Så det er rigtig godt. Wow. Hvad vil du råde Somalia til? Nogle gange så bliver der bekymret omkring det der med, at det var lang tid, og de tager et år, og hvorfor svarer de ikke advokaterne? Hvad vil du sige i det? Ja, altså der skal man bare have tålmodighed, fordi det er en fordel, at sagerne tager længere tid. Fordi så har de været i Danmark i længere tid i forhold til tilknytning til Danmark. Så vil det sige, at det er faktisk for deres fordel? Ja. Fedt. Jamen tak Tobias, fordi du kom i dag. Vi var rigtig glade for det, og der blev stillet rigtig mange gode spørgsmål, selvom vi ikke var så gode til det somaliske. Det synes jeg. Vi siger tak godt. Også til mediegruppen.